Nu vil jeg vise, hvordan man kan lave en guldsmed af piberenser og perler. Først så klipper jeg nogle vinger. Jeg har brugt noget lamineringsfolie, som jeg har kørt igennem en lamineringsmaskine. Så bøjer jeg det sammen, og de her de er så bare klippet på frihånd. Så der bliver 4 vinger, som hænger sammen i midten. Så tager jeg en piberenser, en hobby piberenser, og folder den sådan let sammen på midten. Og så tager jeg 2 runde perler. De er vel lidt over 1 centimeter i diameter, de her. Og de kan jo have forskellige farver. De behøver ikke være sorte. Guldsmeds hoved er helt fyldt af de der 2 store øjne. Putter den her ned i bunden, så har man faktisk guldsmedens øjne. Og hele dens hoved. Og så kan man bøje de her 2 piberenser en gang rundt omkring hinanden, eller 2 gange, så øjnene sidder fast. Så har man guldsmedens hoved. Så skal man bruge en lidt aflang perle, som man sætter på den nederste. Man lader den ene være krop, den anden den lader man lige i øjeblikket sådan svæve op i luften. Så kan man sætte sådan lidt aflang perle på, og så vingerne ovenpå. Så kan man bøje den her piberenser ned, så man lodstriler lidt op. Og hvis man bøjer den ned og drejer den rundt om den anden ende, så sidder vingerne fast. Så er der kun det sjove tilbage. Så skal man vælge alle de perler, der er de allerflotteste, som man synes, der skal på. Og så sætter man dem bare på begge piberenserenderne hele vejen, indtil der ikke er plads til flere. Sådan. Det er lidt tilfældigt, hvad jeg sætter på. Man kan jo godt gøre det meget fint, så det bliver sådan en rigtig fin mosaik guldsmed med en lang bagkrop med mange farver. Sådan. Så, når der ikke er plads til flere, så tager man de 2 ender her og bøjer dem lidt ud til siden. Hvis man synes, at de er blevet lidt for lange og kedelige, så kan man lige klippe dem af sådan der. Men guldsmede har jo faktisk sådan et par hæletråde, hælenokker, som de holder, som hænderne bruger til at holde fast i hunden med. Hvis man nu synes, den er sjov at lege med, så kan man bare lege med den sådan. Men man kan også tage en ståltråd. Det er sådan en ret tyk blomstertråd, den her. Og den kan man sætte ind i den der lange perle, som man brugte til at sætte vingerne fast til, som vingerne sidder ovenpå. Og der kan man bøje den ind bagfra, op mod hovedet, og så dreje den rundt om perlen. Sådan. Men den anden ende ned, og så har man sin fine guldsmed på en, det er lidt svært at få den til at sidde ordentligt, så den ikke drejer. Men når man har fået den sat ordentligt, det kan være, at det er en god idé, at man tager altså ordentligt på, så har man en fin guldsmed, som man kan sætte ud i sit blomsterbede, eller man kan sætte den i en urtepotte indendørs. Den kan faktisk holde meget pænt ude i et blomsterbed ude i haven, også og se fint ud.